not only Jones, Johan, Abe, Daniel, Nicola, then I left Stain on. Let's go all heels for him. See, good. Hej, stop. Sigurd, vil du være sød og rejse dig op? Ja, kom her, Sigurd. Læg godt ud, Sigurd. Godt der. Så, Sigurd. Sving med halen. Godt, Sigurd. Stop dig igen. Så, giv mig din hånd. Så vender vi os mod publikum og vinker. Godt, Sigurd. Sigurd, kom op på skamlen. Kom op på skamlen. Den sidder i sin næsestilling. Ja, det er godt der, Sigurd. Så kører vi en tur. Godt der, Sigurd. Det var hvad min æbe Sigurd kunne. Nu lidt billeder af den, hvad den kan. Og sådan lidt fjollede billeder.